Hej, det er kriminalassistent Benny. I Rønne Bank er der blevet stjålet en metode på at dividere. Hvis du finder metoden, så henvend den venligst til os. Her kommer måden på at dividere, som er blevet væk. Vi vil lave divisioner med små tabletter. Vi starter med det her regnestykke. 2.345 divideret med 5. Ja. Sådan vi gør. Vi starter med 5 op i 2. Det kan vi ikke. Så siger vi 5 op i 23. 5 op i 23 det er 4. Så skriver vi 4 her. Så har vi 3 i mente her. Så siger vi 5 op i 34, fordi vi har et 3-tal der. Så det bliver 5 op i 34, det er 6. Så har vi 4 tilbage, så skriver vi 4 her. Så har vi 5 op i 45, fordi vi har 4-tallet der. Og det giver 9. Og så har vi regnestykket der.